Og good morning, Mr. Femram. Jeg sidder lige nede i parken her, eller hvad fanden hedder sådan noget, nede på torvet her, ved siden af vores lejlighedskompleks. Jeg er nede i street her. Lige at hente en latte. Jeg sidder lige og chiller lidt. Jeg havde sådan en mindre god oplevelse nede ved min business meeting, så det sidder sådan lige at digester og lige tænker over, hvad man kunne have gjort bedre. Så jeg sidder lige og slapper lidt af, hviler mig, og så skal jeg hjem og do the homeworks for tomorrow. Det er sgu lækkert sådan lige at sidde og hygge, også lige tænke over de ting, som ligesom er sket. Altså sådan for, der er jo nede at snakke med at snakke business. Det er en god idé sådan lige at reflektere over, hvad var det, der skete, og hvad kunne man gøre bedre til næste gang, og hvad gik godt, og hvad gik ikke så godt, og sådan noget der. Og det er virkelig vigtigt, at man reflekterer over det, får tænkt over det, så man ved, at man skal gøre godt en anden gang. Men man skal ikke gøre en anden gang. Det lyder måske fuldstændig totalt klichéagtigt, men helt ærligt. Prøv at sætte jer ned nogle gange. 5 minutter. Sådan lidt mediteringsagtigt. Og så kun tæl til 10. Ind i jeres hoveder, luk øjnene og sæt jer ned. Prøv at tæl til 10. Og ikke tænk på andet end at tælle til 10. Det er mega svært. Altså virkelig, hvis du må kun fokusere på at tælle sådan 1, 2. Det lyder sådan virkelig hippie-agtigt, men helt ærligt. Det er så svært også virkelig at lukke ned og slappe af i vores verden. I vores media alle steder, nyheder, nyhedsflow, der bare vælter ind over os fra alle ledere og kanter. Social media og alle de her ting. Prøv bare at lukke helt ned. Det er noget af det sværeste. Virkelig, virkelig, virkelig. Jeg bliver også nødt til at lave en. Jeg bliver nødt til at lave en nu. Nu bliver jeg sulten. Nu stoppede jeg med at tænke den, og så blev jeg sulten. Og det er ikke sådan, jeg har fået en omelet. Er der kun 3 æg til omelet? Shit, det var ikke mange. Oh yes. jeg vil lige være, det er nærmest forsinket morgenmad, jeg får her i dag. Oh, fresh, a brutal coffee. And it's a lovely omelette. Hvad skal jeg meget udmærke? Som i, at jeg tørklæder nok med den her. Ja. Helt klart. I get my running shoes. Oh. Jesus. Ba. Man kan simpelthen bare selv gå ned og sætte det i, og så kører det. Der er mega tilbud, hvad hedder det, på alle mulige ting. Det snegler sig også stadig lige nu. Nu ringte de også dagen mere, det var da imponerende. Bring. Der er godt, men der er ude foran. Det er et helt tidspunkt, de er jo væk alle sammen efter. Men jeg elsker tilbud. Jeg havde simpelthen ikke tilgivet Nina, hvis det her det var gået galt nede i vores fryser. Så har der bare været sommersby i hele fucking hytten. Hold op med det der. Anders! Nå, jeg går forbi nu. Hvis du kommer helt så sur på ryggen, Anders, så ser jeg, at du får skaldet. Jeg går ud der. Jeg går ud nu. Nu laver vi lige safety. Hej, der
Nina og jeg, vi er i gang med at flytte rundt. Vi har flyttet vores skab over i den anden side. Jeg forklarer senere. Nina og jeg, vi er lige befærdige med at flytte rundt helt vildt rundt i vores lejlighed. Nu skal jeg ned og hente en cola, så laver hun en god rugbrødsmad. Og så har vi lige noget trash. Altså hver gang vi rydder op, så finder vi alle mulige skram, vi skal smide ud. And the cock, and the foot, and the cock, and the foot, and the cock, and the foot. Tak fordi I ser med på vloggen i dag. Nina har lagt til at sove, og livestream er done. Vi ses i morgen. Og så vlog, no stream tomorrow. Men hvad er det? Jeg begynder at få planlagt, hvornår, og hvilke dage, og hvilke dage, eller dage, der bliver livestream. Så det ikke helt bliver så, altså, så det bliver så meget games hele tiden, fordi det er min ryg kan ikke holde til, og jeg gider heller ikke til at spille i computer hele tiden. Så my bros, vi ses i morgen, og jeg har en virkelig fed ting, jeg skal fortælle jer i morgen. Godnat. Ja, godmorgen, hvis jeg er fem rød. Står lige vågnet klokken 10. Så jeg streamede i går til klokken 4 om natten. Sådan lige... Det er lige det der med lige at komme op i god tid, så døgnrytmen ikke bliver helt totalt smart. Men i hvert fald står lige og lige laver lidt af morning coffee. Lidt anden procedure, end det plejer at være. Det plejer at være sådan noget Nescafe bullshit. Men nu er vi jo steppet op vores game og fået fat i en dejlig, dejlig lækker.